violets are blue. Aisha was 9 and Muhammad 52. Nu brænder Koranen! Now the Quran is burning. Hallo. Endelig langt om længe. Frisk hånd og frisk finger. Ja. Og derfor håber jeg, at alle vil give Stram Kurs en vælgererklæring på stramkurs.dk. Rasmus, er det her en af de mere kaotiske koranafbrændinger? Altså, jeg har haft rigtig mange kaotiske koranafbrændinger. Okay, hvad er det så, du vil vise nu, hvor vi står herude vandet, og du brænder koranen af? Du skal tie stille, landsforræder! Hvorfor er han landsforræder? Fordi han påstår, at jeg gør noget ulovligt, når jeg manifesterer min ytringsfrihed. Jeg tror, han siger, at der er noget, der brænder. Nå. Kan du det? Nu brænder Koranen! Now the Quran is burning. And Mette Frederiksen, who is the Prime Minister of Denmark, has done nothing to stop me from burning the Quran. And I think that's because she really likes it when the Quran is burning, because probably she loves it when somebody mocks Islam. And if she becomes the Secretary General of NATO, I'm quite certain that she might possibly do whatever she can do to mock Islam. But does Mette Frederiksen even know you're burning the Quran right now? Oh yes, she receives intelligence reports from the Danish police, and they have reported that I went down here. But she does nothing to stop me, because secretly Mette Frederiksen, I think, likes it when we mock Islam. Hvis nu politiet prøver at give dig en bøde, når vi kommer op, hvad skal der så ske? Ja, så skal vi i retten. Hvor lang tid skal vi stå her? Ja, indtil den er brændt op. Føler du får dit budskab ud, når du står dernede i forhold til, og når du står op på vejen eller op på folkemødet? Nej, altså jeg synes, jeg får mit budskab meget bedre ud op i mit telt på folkemødet, som jeg har gjort både i 19 og i 22. Men da jeg er blevet berøvet den ret, helt exceptionelt, så har jeg ikke så mange andre muligheder, end at se på den måde, jeg nu kan. It is very important to understand that we Danes will do whatever we can do to fight the evil religion Islam. And the evil religion Islam was started by the infamous pedophile rapist Muhammad. Til gengæld er der nogle lande, hvor der er islam, som stadigvæk har slaver. For eksempel Mauritanien. Det kender jeg særlig godt, fordi jeg er ærkebiskop i Sankt Jakob Mauerdræberens kirke. Man anslår, at ca. 20% af befolkningen i Mauritanien stadigvæk er slaver. Film dem! Er din telefon blevet våd? Det er jeg meget. Og det er jeg ked af.